alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi Fortnite med Felix Gaming. Han laver også YouTube. Ja. Hej, Salsa. Ham må jeg også gerne gå ind og se hans kanal. Den hedder Felix Gaming. Altså snabel Felix Gaming IX. Det er lidt svært at sige nu. Ja. Men ja, ham må jeg også gerne gå ind og tjekke ud på YouTube. Og så handler det egentlig bare om, at vi skal skyde hinanden. Ja. Yeah. Så det er egentlig bare det, den her video kommer til at handle om. At mig og Felix skal skyde hinanden. Og han er meget bedre til det, end jeg er. Nej, jeg er ikke så god. Men du er bedre end mig. Okay, så du er der. Nej. Se, jeg sagde jo, han har aimbot ved den der. Jeg tror ikke, jeg har aimbot. Ja, det har du. Men jeg har det fint nok aim. Og den der, den kunne jeg godt tænke mig at få. Det er ikke fordi, jeg er dårlig i aim i hvert fald. Det... Jeg kunne ikke gå der. Det der var godt aim, Felix. Nu er den her sådan... den har faktisk også meget brændstof. Okay, hvor er du? Er du landet, når du er der? Du er der. Nu dodger lige din skud. Ja, det gør du. Ej, det er snyd, du flyver. Okay. Jeg kan godt lide, du prøver. Det kan jeg ikke svare. Det kan jeg godt lide, at du prøver. Felix, du kommer bare ind ad døren, altså. Ja. Yep. Ved jeg nu ikke, om jeg har lyst til. Hej. Hvor står du? Altså, det der, det er sygt snyd, altså. Jeg kan jo ikke se dig. Jeg mister min jetpack. Den skal vi faktisk lige tilbage og have. Så skal du skynde dig at tage. Felix, jeg ved bare, at der står sniper efter mig. Hvordan rammer jeg? Det er meget lettere at være oppe i luften og ramme. Når det er der ja. Det er det. Hej, Jonathan. Nej. Hvad laver du? Jeg aimer efter dig. Jeg skyder, eller hvad man kan kalde det. Jeg lander på fyrtårnet. Hvad gør det? Hvad? Ja, jeg har lidt aim alligevel. Altså, jeg har lidt aim alligevel. Det er ikke fordi, det er meget. Skal jeg lige prøve at lave det der real facts klip? Det må du gerne. Men jeg er snart... Tør du at hoppe? Hvorfor? Nej! Var du der? Altså, jeg kunne ikke se dig. Felix, det der, det er ikke... Hvor er det? Jeg kan ligesom ikke se dig. Jeg sigter jo nedad. Okay, Jonathan? Ja. Skal vi... Du kender godt det der hedder... Eller, jeg ved faktisk ikke, om du kender det. Mega sjovt spil, det hedder et eller andet. Vi kan lige prøve at se, om vi kan finde det. Ja, har jeg overhovedet været tæt på at ramme? Har jeg det? Nej, du har været sådan langt rar for at være helt præcis. Jeg lever, så kan vi lige prøve at finde det. Ja. Men det synes jeg, det var sjovt nok.
det der. Det var det vist ikke for dig. Jo. For mig, mener jeg. Ja, fordi at jeg aimede der bare lige. Altså det der Battle Pass, synes du man skulle prøve at købe det? Hvis man har mange Roblox. V-Bucks. V-Bucks. Så kan man godt. Vi spiller ikke Roblox lige nu. Vi spiller faktisk Fortnite. Men altså, det er jo den første video, jeg laver med dig. Ja, eller er det? Ja, det er det. Du har lavet en video med mig, men jeg har ikke lavet en med dig. Hvis det her map, det kan være I derude vil prøve det, det er rigtig sjovt. Det er sådan nogle forskellige spil, man kan... Jeg venter lige med at trykke ready, så de kan nå at eller ej, det... Altså, nej, de kan bare lige pause videoen, hvis I gerne gider at se det. Men jeg vil blive rigtig glad, hvis I gider at subscribe til min kanal. I må også gerne subscribe til Felix kanal. Ja, men altså, jeg er lige begyndt på YouTube, så jeg vil være glad for, hvis I subscriber. Jeg har allerede 9 subscribers, og jeg startede for 2 dage siden, og jeg har allerede 9 subscribers. Felix, hvor mange subscribers er det, du har? Jeg er faldet helt ned, fordi jeg ikke uploader så mange videoer. Jeg har kun 10. Nå. Jeg havde 35 på et tidspunkt. Nå, ja. Men altså, jeg har 9 lige nu. Så du er ved at overhælde mig? Ja, og det er fordi... Både fordi jeg har uploadet mange videoer. Og også fordi, at der er mange af dem, der kender, der godt kan lide mine videoer. Så... ja, er du inde? Ja. Det er også. Start. Ja. Okay, hvad stemmer vi på? Du ved ikke. Eller vi skal jo lige først se, hvad der kommer frem. Ja. Okay. Red light, green light. Nej, super loot. Nej, rocket blast. Det er virkelig vildt sjovt. Men altså, det er faktisk den første video, I får lov at se mit ansigt i. Ja. Jeg kan ikke bevæge mig. Det er fordi jeg har den der menu åben. Så nu kan jeg bevæge mig. Jeg havde den der menu åben. Kan du godt se det? Så er det lidt svært at bevæge sig, hvis man har en menu åben. Ja. Burde du ikke dø til fall damage? Jeg kan godt lide at bare bruge rocket på dig. Hold! Det er op den der rocket skader. Nej. Den der rocket launcher, den skader det godt nok. Sagde du lige, at du vil vise dit ansigt? Jamen, altså, ja. Det sagde jeg. For det jeg er i gang med lige nu, eller jeg ved ikke, om man kan kalde det i gang med. Det lyder lidt dumt. Men altså, det fordi at jeg har jo jeg har jo kameraet på lige nu. Hvad skete der? Sagde du på det? Nå, ej. Nej. Så du face reveal, og så er du i den her video? Ja, det er pillars. Det er pillars, ja. Det er pillars. De der pillar maps, de er sygt sjove. Det er super pickaxe. Super, hvad er det? Det er bare lidt sjovere. Har vi ikke nogen ting, der står her i midten? Og hvornår får vi et new item ind? Er det? Jeg kaster den her hen på dig. Det gør jeg så. Det var en flaske tun. Hvad var det der overhovedet? Chili? Ja, jeg æder lige en chili. Felix, jeg har seriøst fået en pump. Hvad skal jeg bruge? Nej, det var sådan en pump, der launchede mig væk. Jeg skulle jo gå ind til lynet med den. Nej, jeg havde ikke set, hvad for en pump det var.
Eller, jeg tror faktisk, det er et shot. Arena trickshot, please. Ja, det er sjovt. Det er det sjoveste, jeg nogensinde har prøvet ved det. Ja. Eller Ja. det er ikke vanvittigt sjovt, men jeg synes, det er sjovt. Hvor er du henne? Hvor er du? Jeg vil hellere vide, hvor du er. Men jeg tør ikke at sige, hvor jeg er, fordi så aimbotter du mig. Nå, nu ved jeg godt, hvor du er. Hvor er jeg så? Jeg ved også godt, hvor du er. Ej. Nej, man skal jo hoppe til for shot. Hvad? Man skulle jump for shot. Det her, det er ikke trickshot, Arena. Jo. Er det? Felix, hvor er du? Felix, er du stadig i live? Ja, jeg er ved dig her. Headshot. Jeg ved ikke, hvor du er. Hvor er du? Hvor er du? Jeg er inde ved midten. Nej. Det er sygt, der er en restaurant. Nej! Jeg vandt. Jeg er godt nok lidt dårlig. Altså, det er også det der med hop, og så croucher man, når man lander. Det er så træls. Det gør jeg aldrig. Nå, exotic loot, jump rope. Hvad vælger du? Exotic selvfølgelig. Exotic. Default box. Det er så få. Det er så... Jeg kan ikke tale endnu. Det er så fuld box. Det er det hedder. Exotic våben. Det er faktisk OP. Hold. Den der, den hader jeg. Hader du ikke også bare det? Hvordan? Jeg dræbte dig bare. Jeg tror ikke, vi havde... Min sensitivity er på fuld. Jeg følte også, det gik meget stærkt. Jeg tror heller ikke, vi havde det samme våben. Shadow tracker. Nej, balloon pop. Det er det sjoveste i Hvad er verden. balloon pop? Det er sådan, hvor man flyver, så skal man poppe ballonerne. Nå ja, og så er der... Felix skal... Hvad? Hey, hvad? Du nåede det. Jeg vidste ikke, hvad man skulle. Jeg vidste ikke, hvad man skulle, Felix. Det var ikke fair. Det var ikke fair, det der. Det er ikke nu. Lucky Block. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad Lucky Block er, så nu tager vi det. Det har jeg spillet. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Felix, hvilken plat er du på? Felix, hvilken platform? Nå, du er derhenne. Felix, jeg ved godt, hvor du er. Hold der. Det var en sniper, det der. Kunne du godt mærke det? Ja. Nå, smagte den egentlig godt at blive ramt af? Eller hvad man kan sige. Så er det heldigt, at jeg gør det her. Nej, har du fået den? Felix, hvad er det der, du kaster? Yes. Felix, hvad var det? Det er den bedste godt i spillet, seriøst. Og hvad kunne jeg gøre? En explosive. Du kan jo hoppe over skuddene. Altså, det tror jeg ikke. Okay. En red light, green light. Ja, red light, green light. Det er jeg mester til. Det er det dårligste i verden. Det er simpelthen en stickfish. Som... Ej, jeg kommer til at grine af det her.
Nej, man kan ikke løbe, Felix. Hvad? Så er det bare med at gå. Er du død, Felix? Nej. Man ved ikke, hvornår det sker. Det er det sjoveste red light, green light. Over. Jeg dør nu. Gør du? Jeg er over den. Altså, jeg er over det. Jeg tænker lige at gå herom, for jeg ved, at du har våben. Jeg tog ikke nogen af våben. Men hvad sker der? Er du død? Jeg lever. Hvorfor? Det er et sjovt spil, det her. Måske ikke red light, green light. Jeg sagde jo, at jeg var mester til red light, green light. Altså, jeg kan ikke gøre noget herover. Andet end bare stå her. Hey, Felix. Please, du klarer den. Altså, selv vi er mod hinanden, men stadigvæk. Du klarer den. Felix, vandt du også? Ja. Vi vandt begge. Det var faktisk et godt game, det der. Jeg var meget close. Ligesom 4, 5, 6. Nå, Raid to Rich, eller hvad det hedder. Hvad er det? Raid to Rich. Det er sådan, du får et dårligt våben, og så bedre. Default. Default. Jeg tror, det er et eller andet med, at man skal trykke E på keyboard. Nej. Vores våben er jo elendige, Felix. Får jeg så bedre våben, eller hvad? Jeg fik, fordi jeg vandt. Ej, det er ikke fair. Det er det. Nå. Nå. Finishers. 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 Det er det bedste. Det er sjovt. Det er det er det bedste map. Altså, det er sådan. Du står også bare med SMG. Felix, hvad er det for noget aim, det der? Prøv at se her alle sammen. Kig. Felix, ramte jeg dig overhovedet én gang? Ramte jeg dig overhovedet én gang? Nej. Ej, du havde mega godt loot og alt muligt. Felix, dit loot er jo bedre. Hvad er det for noget? Du har jo både sigtekron. Nej, den der pump, ikke også? Det er min yndlingspump, og jeg vil kunne vinde alle runder. Okay, så du den der, hvad hedder den? Jægeren. Ja. Den er også ret god. Ja. Den har jeg aimbot med. Så du mit loot? Ja, det var mega godt. Den der af vil jeg have vundet med. Det var det elendigste loot i hele verden. Hvad er det? Ja. Nå. Hvad tager vi? Det ved jeg ikke. Der står loading next. Næste. Ja, det gør next det også. room. Nej. Så jeg er bare sort skærm. Jeg kan ikke rigtig vælge noget. Og jeg kører 144 fps. Det er ret meget. Er det? Nej, jeg mener 344. Er det er ret meget. Ved du hvad jeg bruger? Nej. 3. Tapmasters. Please. Ej, det gør jeg ikke. Felix, jeg har jo en autoklikker. Hvad skal jeg? Nej. Nej. Yes. Felix, har du fået mange loot. Jeg fik også lilla, Felix. Felix, hvad er det der for noget loot, du har? Det er verdens bedste loot. Jeg er næsten tæt på det at være i level 100. Kan du godt se det? Felix, hvad er det der for noget loot? Jeg har jo verdens dårligste ting og alt. Nu vælger jeg noget. Jeg ved ikke, hvad det der er. Ja, color switch, please.
Hvad er Color? Ja, det er Yes! Color Switch. Nå, Okay, så- ja, det er sjovt, det her. Det er mega sjovt. Kan man sprinte? Ja, man kan sprinte. Man har jo ind i sprint. Grøn, Felix. Grøn. Nej, please ikke skyd hinanden. Vi må Okay. ikke skyde hinanden. Okay, så. Ja, Er det fordi, at så falder man ud af platformen? Ja. Gul. Gul. Og heller ikke bruge motorsaven og sådan. Jeg bruger den, Felix. Det gør jeg også. Vi rammer bare ikke noget. Det er også... Felix, er det her ikke blå? Jo. Ikke. Jeg har hammeren. Nej. Det var ikke meningen. Felix, Ej. det var... Altså, der stod ikke, den kunne gøre noget. Det var lidt træls. What? Hvad skete der lige? Jeg Jeg vender klikkede dig ikke. for serveren. Jeg klikkede ikke, Felix. Felix, hvor er du? Er du lige ved? Ja. Nej, jeg er med. Nå. Tror du, jeg er lige ved, at du bare... Har du det nu? Headshot! Hvad er det for noget loot, du får? Hvad sker der? Hvad sker der, mand? Felix, jeg troede da ikke, du var i gang mere. Hvad er det der for noget, dit loot, altså? Hvad sker der? Det ved jeg da heller ikke. Hvad er det der for noget? Altså, mit loot? Jamen, Altså, jer derude, I må lige skrive, hvor elendigt loot jeg har. Du har det bedste loot i verden. Nej. Bedste. Den her i midten. Hvad er det? Det er den bedste i verden. Jeg har faktisk aldrig prøvet. Er det det? Felix, hvad skal man? Det handler om, at du skal få de her blå ting. Og så kan vi skyde hinanden. Så Felix, hvad er det? Felix, mit loot. Jamen, det var fordi, du ikke fik nok vandbobler. Det blev bedre, jo flere vandbobler du Jeg tog. vidste ikke, hvad man skulle. Nå. Men hvor fandelig. Nej, Felix. Nå, Jeg så stemmer betaler ikke. jeg bare for det. Jeg stemmer ikke. Okay. Det hjælper ikke. Mammoth Only er det værste map i hele verden. For Nej, jeg kan, fordi at... jeg kan ikke finde ud af at bruge Mammoth. Det kan jeg heller ikke. Felix. Altså, dem derude, de ved godt, du lyver. De har set Mammoth. Hvor er du overhovedet? Jeg står oppe på toppen med et tag. Felix, det der er overhovedet ikke fair. Det gjorde du også. Nå, skal vi tage Lucky Buck? Ja, Lucky Block. Jeg er blevet bedre til den, for jeg vidste ikke, hvad man skulle før. Nej. Holy. Nej, så ramte jeg ikke. Ja. Dræber dig. Jeg hader virkelig. Du vinder det her. Jeg var inde i stormen. Ellers havde det været mig, der vandt, ikke også? Nå, sleep.
Nej. Det er så sjovt, nemlig. Det ved jeg ikke. Nej! Det vidste jeg ikke, det handlede om. Yes! Nej! Nej! Tires Rose. Nej, glass break. Glass free. Du starter. Nej, jeg starter ikke, Felix. Så er der ingen, der skal starte. Felix, jeg ved ikke, jeg tror faktisk, min mikrofon har været slukket hele tiden. Så de har ikke kunne høre os. Felix, du dør først. Har den? Felix, hvad for en vælger du? Jeg Hvad? Valgte. Jamen, hvordan? Der var en zone. Men der var ikke huller i den. Nej, men jeg stod længere ude end dig. Jeg lever nu. Hvorfor? Sådan. Hvorfor er du livet? Det er jeg er ikke livet. Nå. Nu prøver jeg lige at klare den der. Felix, jeg missede seriøst på den første. Det var godt, at jeg ikke startede. Så ville jeg have været død nu. Altså, så ville du have vundet stort. Close, enjoy, too late. Nej, Blade Ball. Nej. Altså, jeg er derude. Hvis I ikke har kunne høre os noget af tiden, så er det fordi, at jeg ikke har haft min mikrofon tændt. Jamen Jonsen, de kan jo ikke høre dig, så det nytter ikke noget at sige. Jo, for jeg har min mikrofon tændt nu. Felix, har du også kun på? Nej, min virker ikke. Hvad er det for noget loot, man får? Ja, jeg fik også det dårligste i verden. Vi fik det samme. Ja. Det er jo... Altså, jeg kan ikke finde ud af at bruge de der våben. Okay. Blade ball. Ja. Blade ball. Default box. Så jeg kan den ikke ryge ud. Felix, ved du, hvor pro jeg er til blade ball? Nej. Sygt pro. Det er jeg bare overhovedet ikke. Felix, den går hurtigere. Nå, Felix? Yes, Hvordan vandt du? Vi stod jo lige. Nej. Hvordan vandt du så? Det er fordi, jeg fik flest coins. Det er overhovedet ikke et fair spil, det her. Synes du? Mix. Den skulle have stået uafgjort, den der. Det var godt, de ikke hørte dig der, hvor du kigger amok, hvor jeg aimer du var. Ja. Det, altså, jeg er faktisk lidt glad for, jeg har haft min mikrofon slukket i det stykke tid. For jeg har været så sur i den her video. Fordi at nu har jeg jo ikke fået sagt det. Jeg tror ikke, jeg har kunne høre det nemlig. Jeg sidder jo med Felix lige nu. Og han aimbottede mig. Og
Og jeg blev så sur over det. Det var helt vildt. Felix, The Pillars. Default. Default. Det hedder nok default. Er det nok væk? Vi har ikke et item endnu, så er det lidt svært. Står du også bare klar med scrollhjulet til at gøre det? Felix, jeg fik en fisk. Jeg fik en fisk. Hvad skulle jeg bruge det til? Felix, hvad skulle jeg bruge det til? Jeg fik en... Nu prøver jeg den her, jeg ved ikke, hvad det er. Det er en af de eneste, jeg aldrig har prøvet. Hvad for en? Den her. Nej, det er den nye Squid Game sæson, der har jeg det her. Og det er sygt sjovt. Det er også sygt nemt. What? Jeg har lige sagt det. Nej, der sagde det var nemt. Og så dør jeg. Det er mig, der siger, det er nemt. Og så dør jeg. Man kan ikke hoppe over det der, Felix. Nej, det er også det. Det kan man ikke, det kan man jo ikke. Det kan man ikke. Nej, det kan man ikke, det der. Felix, kan man crouch? Felix, kan man crouch under det? Nej, Felix, kunne du hoppe over det? Ja, jeg har hoppet over den. Så man kan godt. Okay, der gør jeg det igen. Kan man Man crouch kan jo under? ikke. Man kan jo ikke. Man kan jo ikke det her, Felix. Nej, jeg var så tæt på, men så var der sådan et dumt hul. Ja, det er også, Felix, det er også i det nye Squid Game, det der hul. Hvordan ved du det? Fordi at jeg har set det på min fars. Altså det er ikke ens betydning mere mod. Nej, jeg kom så tæt først, så var det godt det. Ja, man kan faktisk godt hoppe over det. Der gjorde jeg det, men jeg døde. Ja, jeg har også gjort det mange gange. Altså, jeg troede, det var nemt, Felix. Det er mig, der siger, det er nemt, og så dør jeg selv. Det er fint. Hvad? Døde du også? Ja. Altså, der var tid på. Det var ligesom det der andet Squid Game. Det kan vi ikke finde ud af. Det der, det kan vi ikke finde ud af. Det skal vi aldrig ikke. Okay, Zone Wars, please. Zone Wars, hvad er det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg har spillet... det er det her. Det er det her. Felix, jeg har spillet alle spillene før jo. Jeg var low. Ja, så havde jeg det ikke lige så... Så havde jeg det ikke lige så meget, fordi du var low. Altså, vi headshottede også bare hinanden til at starte med. Det så ret fedt ud. Okay, one shot. One shot. Altså, det hedder own shot. Hvad handler det her om? Jeg kan ikke huske. Det handler om at one shot hinanden. Så? Men du hacker. Nej, var det man skulle? Du har bare købt sådan nogle hacks på internettet. Nej, var det man skulle, Felix? Nej. Glass break, eller Du har bare købt sådan nogle nej, det har jeg ligesom ikke. Felix, det er jo dumt at købe. Det er jo sådan noget, der er dumt at gøre. Hvad er det for noget nu, der har? Felix, jeg tror, vi havde det samme. Ja. Felix, så spawner man. Jeg vidste ikke, man bare spawnede ind i den. Felix, hvorfor kunne jeg ikke hoppe? Jeg spammede space. Felix, mit sigtekorn. Altså, jeg er derude, I må gerne lige sige, at mit sigtekorn så elendigt ud, at jeg ikke kunne gøre noget der. Før mit sigtekorn var sådan helt... Ja. Jeg har intet sigtekorn. Jeg havde et, som var helt ødelagt. Altså, det lignede sådan noget... Ja, jeg ved ikke, hvad det hedder lige nu. Altså, hvad vil du gerne... Pickaxe et eller andet mærke. Det er så fint.
undervisning. Eller sådan noget. Ja. God til at udtale engelsk. Nå, er det pickaxe fight? Nå. Det er træls. Har jeg ikke skadet dig vold meget, Felix? Jeg havde 90 liv tilbage. Nej, for jeg ramte dig for mere, så det kan ikke passe. Jo, jeg havde 90 liv tilbage. Det tror jeg ikke på. Altså, man havde jo også fuld shield. Nej, jeg ramte dig. Sniper shooter. Eller hvad det hedder. Ja, det... Nej. Hvordan kan du snipe sådan der? Det er fordi, jeg har mistet Savage Crosshair på. Så kan jeg bare no-scope. Men jeg sniper. Det er også snyd. Jeg har ligesom ikke alle mulige mærkelige sigtekorn på. Gunswap. Og der brugte jeg også det andet sigtekorn. Det kan du også se i chatten, at jeg ikke no-scope. Nej, har du også en grenade launcher? Ja. Nej, det... Felix, spiller du egentlig nogensinde med grenade launcher? Aldrig. Det er den dårligste gun i hele spillet. Det er det. Du kan jo ikke bruge den til noget. Nej, det er også det. Så Nu dårligt vil jeg godt have sådan en rocket blast. Hvad er det? Nej, det her water noget. Det var ret sjovt. Nej, det var ikke. Felix, jeg hader det her water. Felix, jeg har jo ikke noget water, jeg kan samle op. Jeg havde 1 vand, og det var det, jeg kunne samle. Felix, jeg kunne samle 1 vand op, og det var det. Jeg ved ikke engang, hvor du er. Gør du ikke? Nej. Jeg ved godt, hvor du er. Felix, ved du godt, hvor jeg er nu? Nej. Nå. Altså, lige nu samler jeg vand. Gør jeg også. Felix, jeg har 100 vand. Har du? Jeg har mere end 100 vand. Kan man have det? Nej, man kan kun have 100. Men jeg ved, hvad jeg har mere. Nu ved du godt, hvor jeg er, kan jeg se. Hvorfor bruger jeg shotgun? Det var det også det. Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Jeg spammer Det er space. hele tiden, Jonathan. Hvad? Der hoppede du da hele tiden. Altså, jeg hoppede jo ikke højt, ligesom jeg plejede. Jeg spammede jo space. Så skal du løbe. Er du klar for det her, Jonathan? Jeg hader mit liv. Jeg hader mit liv. Jeg hader mit liv, fordi du gjorde det der, Felix. Jeg hader mit liv. Felix, ved du, hvor jeg er? Nej, ved du, hvor jeg er? Ja. Hvor er du? Det gider jeg ikke at sige. Hvor er du, Felix? Nej. Jeg gad gerne lige der ind, faktisk. Op til. Nej! Hvorfor står du også der? Nej. Nej, nej, nej. Jeg vidste bare, at du ville komme op lige der, så jeg aimbede det bare. 7-2! Det var da ret godt. Ja, for dig. Ikke for mig. Altså, det er jo meningen, at det er mig, der skal vinde. Og ikke dig. Hvor lang tid har videoen egentlig varet? Den har varet 40 minutter. Mener du det? Ja. Den har varet 40 minutter. Hold da op. Cirka. Snart i hvert fald. Om et par 5 sekunder. I hvert fald. Ja.
Nu har den været 40 minutter. Det er en ret god og lang video. Ja, det... Nu skal vi heller ikke lave den alt for lang. Så bliver vi nødt til... fra starten. Altså... de jo ikke høre os. Ja, men Jonas face review for dem. Altså, hvis I kan høre noget i baggrunden, så behøver I ikke at tænke over, hvad det er. Altså, hvis I kan høre noget i baggrunden, så skal I ikke tænke over, hvad det er. For der var for eksempel lige en, der sagde, hvad? Det er fordi, jeg bor i hus med nogle andre. Altså, min familie. Ikke sådan nogen lejlighed. Hus. Jeg bor selvfølgelig i hus med min familie. Det er dumt, alt det. Felix, jeg bruger med pistol mod dig. Det gør jeg ikke. Det gør jeg heller ikke mere nu. Hvorfor kunne jeg ikke hoppe, som jeg plejede? Det er så Du er faktisk ret lille, kunne jeg godt se. Ja, jeg hoppede ikke ret højt, som jeg skulle. Altså, det... Jeg hader det. Det er, når man lige skyder med en gun, så kan man aldrig hoppe højt. Nu har videoen varet 42 minutter. Nå. Ja. Det kan da godt være, at vi snart skal slutte. nej. Den skal lige være en time mere. Ja. Felix, ved du, hvor jeg er? Nej. Jeg ved heller ikke, hvor du er. Jeg kan godt lide, at man bare kan gøre sig usynlig. Det kan jeg ikke. Altså, Felix, bare crouch, når du er usynlig, så kan jeg ikke høre dine footsteps. Så ved jeg jo ikke, hvor du er. Altså, det er det, jeg gør lige nu. Jeg croucher. Det er sådan, jeg overlever. Det er bare fordi, jeg croucher. Altså, det er smart bare crouch. Altså, Felix, jeg ved seriøst ikke, hvor du er. Du bruger bare invisibility lige nu. Invisibility. Jeg kan ikke udtale. Invisibility. Ja, tror jeg. Okay, Jonathan, jeg skal slukke nu, tror jeg. Ja. Lige nu den her runde. Jamen, Felix, så må du hellere snart komme frem. Zonen er... Ja, der er noget med zonen, der bliver mindre og mindre. Lige pludselig står vi jo på sådan en lille klods i midten af alt. Så det... Jeg render bare rundt her. Felix. Der var du. Jeg gik ind i dig, Felix. Nej! Yes. Jamen, vi ses. Vi ses. Og så tænker jeg, at vi slutter videoen her. Tak fordi I gad at se med. Håber vi ses i den næste video. Hej hej.